Godmorgen og velkommen til. Jeg er sgu lige 20 startet lidt på mit spejlæg. Vi starter dagen stille og roligt med noget skir, noget rugbrød, noget æg. Jeg er simpelthen begyndt at spise så sundt og selvfølgelig noget vand. Og i dag har jeg tænkt mig at blogge. Jeg håber, I har lyst til at følge med. Jeg er inde i sådan en virkelig travl periode i øjeblikket, hvor der sker alt muligt forskelligt. Men de dage, hvor der sker noget, der glemmer jeg at blogge, fordi jeg ligesom bare er til stede i det, jeg er ude at lave. Og så de dage, hvor der ikke sker så meget, der begynder jeg at tænke på, at jeg skal blogge. Så i dag, der er det altså en af de dage, hvor det virker som om, at jeg aldrig nogensinde laver noget. Men jeg har bare nogle dage midt på ugen nogle gange, hvor der ikke sker så voldsomt meget. Til gengæld så kan det være, at jeg arbejder om aftenen eller i weekenden, eller hvad ved jeg. Men jeg håber, I har lyst til at se med. Jeg tænker, vi lige starter ud med morgenmad her, og så skal vi i gang med dagen. Selvom klokken den kun er 10:30, så er det overdrevet godt vejr. Jeg er taget ud i skoven, som ligger helt ud til vandet, og jeg vil lige løbe en tur. Og imens jeg gør det, så vil jeg lytte til noget lydbog inde på BookBeat. Fordi som I ved, så har jeg jo et samarbejde med dem, og det har jeg haft i lang tid nu. Jeg har selvfølgelig stadig en rabatkode til jer, der hedder Rasmus. Hvis I bruger den via linket nede i beskrivelsen, og I ikke har haft BookBeat før, så får I 6 ugers gratis abonnement. Og lige nu, der ved jeg faktisk ikke helt, hvad bøger jeg skal lytte til, men derfor så er jeg gået ind på den her, kategori, der hedder Trendy lige nu, hvor nogle af de mest populære bøger, de ligger. Og der er en, der hedder Lev mere, tænk mindre. Og nogle gange, der kan mine tanker virkelig godt stikke af, så jeg tænker, det er en bog, der måske er noget for mig. Den var kun 3 timer og 44 minutter, så den er sådan rimelig let at fordøje, så den tror jeg, jeg vil høre her, imens at jeg løber en tur. Jeg skal lige have en pause. Det er fucking varmt i dag. Til gengæld så er vejret mega lækkert. Det er simpelthen for varmt til at løbe, så jeg har lige sat mig i bilen igen for at huske at få noget vand. Min ryg er fuldstændig gennemblødt, og jeg har vel kun løbet i, det kan jeg jo se her, hvor meget jeg har lyttet. Jeg har lyttet i 18 minutter, så jeg har også løbet i 18 minutter, og det er vel et par kilometer. Så det er skide godt, men jeg vil da godt lige have løbet lidt mere, men det er bedre end ingenting. I øvrigt, hvis I har nogle bøger inde på BookBeat, som I godt kan lige lytte til, så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet, så jeg kan få lidt inspiration. Fedt. Jeg er kommet hjem, jeg har været i bad, og jeg føler, at min krop er fuldstændig sådan opkogt, fordi det er så varmt udenfor. Det er mega lækkert vejr, og når det er så godt vejr, så tænker jeg, at vi skal ikke være inde, vi skal være ude. Så nu har jeg lige rodet lidt bag mig, fordi jeg prøver at finde nogle hønner. Vi har lige nogle fiskestænger, der er et strygebræt, strygejern, guitar, skateboard, der er lidt forskelligt. Og jeg har taget det ud herfra, fordi hen der har vi nogle hønner, som jeg lige skal bruge, fordi udenfor har vi jo sådan et sofa-arrangement. Altså, vi har jo ikke rigtig rørt det hele vinteren, så det er ret beskidt. Det kunne godt være, at jeg lige skulle finde en klud, og så lige feje lidt. Bum, så er der sgu sofa. Det er dejligt. Så er det lige meget dejligt. Lidt meget ukrudt og så videre. Det får vi en havemand til. Nu, der skal vi bare slappe af. Jeg har fået en del spørgsmål på Instagram, og jeg tænker lige, at vi vælger 6 spørgsmål ud, som jeg vil besvare nu her. Og det første spørgsmål, det er, hvad har det bedste været under corona? Og hvad glæder du dig mest til at kunne gøre igen? Jeg synes, det har været super underligt, og det er super underligt nu her under corona, men jeg synes, det har været rart, at man har kunne komme helt ned i gear, og man har kunne nå at tænke over tingene, fordi lige siden, nu får jeg en sms, lige siden, at jeg var 17 år, der har jeg jo lavet YouTube fuldtid, og jeg har bare kørt derudad med 180 km i timen, uden at stoppe op og tænke over tingene. Men det har jeg sgu haft tid til nu her under corona, og det har været virkelig rart,
fordi det har man behov for nogle gange, men det er bare ikke altid, man lige kan finde ud af at tage det ud af kalenderen. Det kan jeg i hvert fald ikke. Og det, jeg glæder mig mest til, det er 100% at komme ud og rejse. Lige så snart det er muligt, så skal jeg bare ud af Danmark, ud og opleve verden, ud og lave nogle videoer til jer, fordi det har jeg simpelthen hungret så meget efter. Det næste spørgsmål, det er, hvordan bliver man stor på YouTube? Og der kan jeg kun give et råd. Det er, blive ved med at lave videoer, selvom der ikke er nogen, der ser dem. Du skal bare blive ved, fordi altså, dengang jeg startede, dengang alle de andre, der også laver YouTube, jamen, der var der sgu ikke nogen, der så de videoer. Vi var bare freaks, da vi startede, og det er der sikkert stadig nogen, der synes, at jeg er. Men jeg har jo lyst til at lave de her videoer, så selvfølgelig så skal jeg gøre det. Så mit bedste råd, det er bare at blive ved med at lave videoer, ligegyldigt hvor få visninger der er. 35.000 i løn og dårligt arbejdsmiljø, eller 20.000 og det bedste arbejdsmiljø efter skat. Der vil jeg 100% sige 20.000 efter skat og så et godt arbejdsmiljø. Fordi hvis du ikke er glad i det, som du laver, jamen, så kan du ikke trives, så kan du ikke fortsætte, så knækker du lige pludselig. Det er sindssygt vigtigt for mig at lave noget, som jeg godt kan lide. Og så er der en, der skriver, hvordan er det at drive sin egen virksomhed på en lidt utraditionel måde? Og jeg forstår godt dit spørgsmål, fordi det jeg laver, er der ikke så mange, der laver. Og det eneste produkt, jeg i og for sig sælger, det er mit ansigt. Jeg har jo ikke prøvet andet. Jeg synes, det er fedt. Det kan også godt være hårdt en gang imellem, fordi du hele tiden skal finde på noget nyt. Du skal hele tiden uploade noget. Du skal hele tiden filme, være på osv. Og det gør også, at nogle gange, jamen, så tager jeg lige en pause på et par uger, hvor jeg måske ikke uploader så meget. Fordi så har jeg lige behov for ikke bare at være på et kamera hele tiden. Eller også så er det, fordi jeg er ude og lave noget andet. Men jeg er jo sindssygt glad for det, jeg laver, så jeg vil ikke bytte det for noget som helst. Så er der en, der spørger, meget relevant, nu hvor jeg lige har stået og kigget på lidt have sammen med jer. Er I helt færdige med jeres hus? Ja, det er vi. Vi mangler ikke at få lavet andet. Vi har fået lavet badeværelset, køkkenet, gulvene. Vi har fået, jamen, hvad har vi mere fået lavet? Et skab op i soveværelset osv. Jeg tænker, nu her til sommer, når vi lige får fikset haven, så laver jeg en fuld house-tur, hvor jeg viser jer alt, hvad vi har fået lavet. I har jo set det meste, men der er alligevel nogle småjusteringer, som I ikke har set. Og så tænker jeg også lige at vise jer haven, for den tror jeg heller ikke, som sådan ordentligt har set før. Så ja, umiddelbart, så er vi helt færdige med huset. Og det sidste spørgsmål er, har du købt din scooter, eller har du lejet den? Og til jer, der sidder og ikke følger fast med her på kanalen, I ved måske ikke, at jeg har en scooter, og I tænker, hvorfor fanden har du en scooter, Rasmus? Men det har jeg simpelthen, fordi jeg lige har kørt Fyn rundt på knallert, var det meningen. Det blev sådan en scooter for mit vedkommende, sammen med Christian. Og hvis ikke I har set min video, så ligger den selvfølgelig her på min kanal. Men jeg købte altså scooteren, og skal også have den solgt nu her, fordi jeg købte den kun til projektet. Og jeg tænker, næste år, hvis vi skal afsted igen, så skal jeg have en eller anden veteran knallert, fordi jeg kan ikke bare køre rundt på den scooter der. Det er simpelthen for åndssvagt. Det er selvfølgelig lige gået op for mig, at mit coronapas, det udløber om en halv time eller sådan noget. Ikke fordi det skal fornyes inden, men jeg skal bruge det her i morgen, så jeg kan lige så godt bare lige få det gjort nu. Så nu kører jeg lige ned og får fornyet mit coronapas. Negativ, og se hvem der er kommet hjem. Vi får simpelthen den mest pøllede aftensmad nogensinde. Alt godt fra køleskabet. Pøllet? Men prøv, altså. Jeg får 5 forårsruller. Jeg er simpelthen begyndt at spise så sundt. Nu spiser vi lige. Nu ved du hvad vi så skal? Hvad skal vi ned og bage? Vi skal ikke bade. Jo, vi skal. Vi skal ned og bade, og det er faktisk ved at være lidt koldt nu. Ej, det er også fordi vi sidder i skyggen. Jeg tror stadig det er et par 20 grader. Du skal med. Hvad er det samme? Ja. Hvad, altså har du tænkt dig at tage baner eller hvad? Ja, jeg tager lige en bane. Ej, det er faktisk skønt. Er det fuldstændig magisk? Man skal lige vende sig til det, vil jeg sige. Ja. Vi skal bare under jo. Du skal også? Jeg skal ikke under. Nej, men du skal lige til halsen. Ja. Okay, jeg går lige op igen. Så venter vi lige på dig. Kom nu. Okay, jeg går lige op igen. Kan du tage det tøj af? Jeg kan da godt mærke, at det måske ikke er helt så varmt, som jeg håbede. 16 grader har vi lige fået at vide, det er. Så det er friskt. Jeg kan ikke. Jeg tror, du skulle svømme bane. Skal jeg lige? Ej, hvor er det koldt. Jeg kan ikke. Når man så op nu, så er det lækkert. Nu tager jeg mig lige sammen, ikke? Så svømmer jeg lige ud og så tilbage. Ja. Ej, jeg svømmer rundt nu. Jeg svømmer rigtig flot lige nu. Au, hvad var det? Oh. Jeg er jammerlig.